God eftermiddag. Så er jeg lavet kamera op igen her. Klokken er 3:30. Jeg tænker godt tænke mig at lave noget video på dansk om den der Boeing 737, om du så går og læser den. Tænk mig lige at læse den igen. På ingen uden at optage. Og så lidt spise, så har nogle tips. Ikke det hele, men så jeg synes, jeg har læst nok. Så med min YouTube-penge kom i dag. Jeg skal så bruge 3.500 til august til at betale min shopkredit ned på 0, så den har jeg næsten. Der kom lidt under 3.100, igen 3.000. Så der kommer førtidspension. På tirsdag til onsdag nu, så om 6 dage, så er der lang tid. Og så har jeg så 600-700 kroner tilbage eller sådan noget. Så vi gennem et par tusind mere end mig i måneden, så må jeg bare ligge op og drikke cola. Må lige drikke cola og læse. Og vente til det bliver juni. Så jeg får ikke brugt penge på den der. Jeg brugte 500-600 kroner på min kasker lidt nu. De sidste par dage der. Så jeg skal også lave aftensmad. Så må jeg lige spise de sidste tips. Jeg har taget telefonen op. Så det er sådan set, der er mit dag, der er gået nu.